Carl Hansen og Søn er en 111 år gammel virksomhed, som startede i Odense, men som senere på grund af pladsmangel flyttede ud to gange. Dels til Aarup og nu her til Gelsted i Middelfart Kommune. Vi ligger i trekantområdet, fordi der er en fantastisk infrastruktur. Det er nok et af de mest centrale punkter i Danmark. Vi har nemt ved at komme ned til de store containerhavne i Hamborg og Rotterdam med vores varer, der skal eksporteres. Vi har stor tradition i trekantområdet for møbelproduktion og tiltrække arbejdskraft til virksomheden her, dels fra hele Fyn, men så sandelig også fra trekantområdet, er også en stor fordel for os. Vi har en tradition for at lave træmøbler af de fineste arkitekter i Danmark, helt tilbage fra 1930'erne. Og så op til 1980'erne, det vi kalder The Golden Age. De store danske arkitekter er næsten alle sammen i fold hos os. Grunden til, at vi producerer i Danmark, er vores dygtige håndværkere. At vi kan konkurrere på kvalitet. Og det eneste, kan man sige, vi sådan set beskæftiger os med, det er at være sikre på, at den kvalitet, vi producerer, er helt i top. Det er verdens bedste kvalitet. Det kan ikke gøres bedre af mennesker. Og hvis ikke vi gør det, hvis ikke vi kan det, så har vi ingen berettigelse